fortæl lidt mere om dig selv. Din familiespørgsmål, venner. Jeg hedder Kasper, og jeg har to børn. En dreng på 12 år og en pige på 14 år. Jeg bor på Vesterbro sammen med min kone. Hun er fra Colombia, som ligger i Latinamerika. Venner? Jeg har en rigtig god ven, der hedder Stefan. Han spiller saxofon. Og så har jeg en rigtig god ven, der hedder Jack, og han er fra London. Og han spiller på French horn. Han er et horn, som han er fra. Ja. Tak, Jack. Fik du nogle af de sjove spørgsmål, eller hvad? Nej, det er ikke. Okay. Yes.